Røde Korsbutikken i Ølbycenteret har fået nok. Alt for ofte med personalet fiske affald ud af genbrugscontainerne. Containeren her burde være fuld af tøj og sko. Desværre viser det sig ofte, at indholdet består af store mængder uhumsk affald. Det er et meget stort problem efterhånden, fordi at folk bruger det som skraldespand. Hvordan det? Jamen det gør de ved, at der er tøj nede i bunden, og så kommer der affald i midten og tøj for oven, ikke? Altså mælkekartoner og beskidte bleer, alt muligt, vinflasker og alt sådan noget, og burger og sådan noget bliver også smidt i. Affaldet er en stor gene i det daglige for personalet i butikken. Det betyder, at vi som medarbejdere har meget mere rengøring og meget mere sortering, og der kommer meget mere affald til Dansk Røde Kors, som de skal betale for at komme af med. Det er der mindre tøj til butikkerne. Og I spilder jeres tid? Ja, det kan man godt føle, man gør. Svineriet medfører i den sidste ende, at der kommer færre penge ind til Røde Korsets nationale og internationale arbejde. Ja, der affald på, så bliver tøjet møgbeskidt og kommet til at lukke, så er vi nødt til at smide det ud. Ikke? Så får de jo mindre ind til deres nødhjælp og hvad vi ellers giver penge til. Den triste adfærd er et stigende problem landet over. ISOBRO, der er fælles organ for danske indsamlingsorganisationer, siger i dag til DR's P4, at der bliver brugt over 2 millioner kroner om året på at rydde affaldet op. Marianne Jensen fra butikken i Ølby ryster på hovedet over udviklingen. Det kan man ikke være bekendt, eller fordi man ikke gider at smide det andre steder hen. Men så smider ned i en Røde Kors-container, fordi man skal ud og handle. Det synes jeg, det kan man ikke være bekendt. Så hjælper man jo ikke Dansk Røde Kors. Nej.